De fleste kender fortællingen om Hvidstensgruppen eller en anden historie fra 2. verdenskrig. Vi hører også meget om de små modstandsgrupper under krigen. Hvordan er det helt præcis, det lige foregik under sådan en nedkastning? Vi har valgt at undersøge det nærmere, og vi faldt over en helt speciel nedkastning, der ikke gik som planlagt. Vi har været på besøg hos Egnsamlingen i Saltum for at få mere viden om nedkastningen. Det er den 26. marts 1945 om natten. Vi befinder os i Saltum, en lille by nord for Aalborg. Her venter en lille gruppe af modstandsfolk på en særlig besked i radioen. This is London calling in the overseas service of the British Broadcasting Corporation. De ved, at når der bliver sagt, vi bringer en særmelding, hilsen til Rimor, betyder det, at de skal afsted. Målet er dalene nordøst for Saltum, hvor de skal modtage og fjerne 4 nedkastede containere med våben til brug i modstandskampen mod de tyske besættelsestropper. 2 engelske fly viser sig på den måneoplyste himmel, og de 4 containere daler med faldskærmen ned fra nattehimlen. Uheldigvis rammer en af dem en stup og går i stykker. Vi har snakket med Aske fra Egnsamlingen, der har fortalt os om 3 forskellige containere, man brugte i nedkastningen. Det er delt ind i 3 forskellige typer sendinger. Der er en, der hedder en Fox-sending. Det er våben, ammunition og håndgranater. Og så er der en Lion-sending. Det er ammunition og sprængstof. Og så er der en Tiger-sending, som er sprængstof og sabotagemateriel. Samtidig i byen Vesterhjermitslev, tæt på Saltum, befinder tyskerne sig i sit faste kvarter på afholdshotellet. På grund af flyenes store højde og lyset fra månen ser de også flyene og er hurtigt ude på nedkastningsstedet. Modstandsfolkene må i hast efterlade containerne og flygte fra nedkastningsstedet. De får ikke noget med derfra. Nu gælder det kun om at komme væk, uden at blive set og taget af tyskerne. En af modstandsfolkene, en mand ved navn Kirk Jacobsen, kommer væk fra dalene og søger mod Vesterhjermitslev, hvor han omkring 2:30 opsøger Niels Olsen. Ligeledes en lokal modstandsmand, som dog ikke deltog i denne nats nedkastning. Med sig har Kirk Jacobsen sin svigerfar, som også har taget del i den mislykkedes aktion. Kirk Jacobsen fortæller, at de tidligere på aftenen har transporteret sig ud til nedkastningsområdet på cykler, og at disse cykler stadig befinder sig derude. Uheldigvis har Kirk Jacobsen sine cykeltasker med hans og konens navne siddende på cyklerne. Og hvis tyskerne finder dem, vil de hurtigt kunne finde frem til Kirk Jacobsen, og i aller værste fald afsløre hele gruppen. Niels Olsen ser ingen anden udvej end at sætte sin hoppe foran fjedervognen og køre mod dalene i Saltum for at få fjernet adresserne på cyklerne med så lidt opmærksomhed som muligt. Han kører gennem Alstrup og Torvet til dalen og må på vejen køre bagefter et tysk hestekøretøj. De er sikkert på vej til dalene efter de nedkastede våben. Ikke langt fra dalene finder han de parkerede cykler, men af frygt for, at de bliver overvåget, sætter han sig med bukserne om hælene og spejder rundt. Der er ingen at se, men der falder nogle skud ved nedkastningsstedet. Niels skynder sig at fjerne adresserne fra cykeltaskerne og overvejer et øjeblik at tage cyklerne med tilbage, men finder det for risikabelt. Personen, I lige hørte, tilhører Søren Drustrup, der er søn af Axel Drustrup, der deltog i nedkastningen. Det viser sig, at alle modstandsfolk formåede at komme væk, og ingen kom til skade, til trods for, at tyskerne nåede at skyde efter modstandsfolkene. Så tror de, det var en af de der modstandsfolk. Så de skød ham. Hvad med dig? Vil du kæmpe for dit fædreland, som disse modige modstandsfolk gjorde, og sætte dit liv på spil?